gik starten dernede, og det er nummer 58, det er Flemming, der skyder frem i hvert fald. Der er en mere, der har lyst til at byde ind på den fisk. Den fortsætter til Michael Ehlers. Så er der spørgsmål, om vi ser ham igen. Det er i hvert fald stadigvæk Flemming Michaelsen i front. Nå, der lige frigiver, hva'? 58 foran 90, det er 58, og så er det Brian. Det er Flemming og Brian. Og her kommer der nummer 77, det er Allan. Og ham, der kørte lige ud, det var nummer 68, det var Lars B. Fortsat med Flemming og Michaelsen i fortsat nummer 58 foran 90, 54, 77. Og så venter vi lidt på Lars. Lars V i vogn nummer 68, der åbenbart har lidt problemer med at gå rundt. I svinget efter. Så må vi ham her. Og det var på næst sidste omgang. Så ryger han rundt igen. Det er Brian foran Flemming. På tredjepladsen har vi nummer 54, det er Michael. Det er Flemming, det er Michael. Det er Allan. Så har vi det mod på sidste omgang. Så skal vi lige have Lars B. Jensen afsted også. Brian H. Lauritsen i front foran Flemming. Det er 90 foran 58. Bag ved Flemming har vi nummer 54, det er Michael. Bag ved igen ligger Allan Jørgensen. Det er 90. Brian H. Lauritsen. Nummer 61 var Nick.